Hvis jeg skulle ændre noget i mig selv, så skulle det nok være mine lår, fordi jeg synes, de er sådan lidt store. Hvis jeg skulle ændre én ting på mig selv, ville det være mine tæer, fordi de er lidt skæve, og det har de været i lang tid. Men hvis jeg skulle ændre noget med mig selv, så skulle det være min højde, fordi jeg er blevet mobbet med at lave lav. Jamen, jeg vil gerne have en tyndere mave og nogle tyndere lår. Og være sådan lidt mere trænet måske. Hvis jeg skulle ændre en ting med mig selv, så ville jeg være større. Hvis jeg skulle ændre en ting på min krop, så ville det være min røv, numse, fordi at jeg vil gerne have en større og flottere numse, fordi at jeg ser tit sådan nogle rigtig flotte piger på Instagram, der har en rigtig flotte, store og runde numser, og det vil jeg også gerne have. Jeg er ked af min udseende, fordi jeg har mange bumser. Jeg er så træt af mine hænder. De er så små og tykke. Det, der påvirker mig mest, er min størrelse på mine bryster. Folk, de driller mig, fordi jeg har store brystvorter. Hvis jeg skulle ændre en ting med mig selv, så ville det nok være at blive lidt mindre. Jeg kunne godt tænke mig at være lavere. Hvis jeg skulle ændre noget ved mig selv, så skulle jeg have glat hår.